Statens Naturhistoriske Museum har 14 millioner genstande, og vi har især virkelig meget op for Arktis, og en af perlerne i vores samlinger, det er en tidsserie af isbjørnkranier, der går 200 år tilbage, hvor vi har over 700 genstande. Som biolog vil jeg gerne forstå verdens biologiske mangfoldighed, de arter, vi har, hvordan de ændrer sig, hvordan de ser ud, hvorfor de er forskellige. Og det kan jeg jo kun forstå ved at kigge på arterne, og kigge på individerne, og kigge på prøverne. Så i mit arbejde i øjeblikket, der undersøger jeg forskellene mellem isbjørne i Øst- og Vestgrønland. Og der som udgangspunkt arbejder jeg selv med DNA-sekventering, men der bliver jeg nødt til også at have adgang til det fysiske materiale af kranierne, for at se, hvor forskellige er de egentlig fra hinanden i deres form og funktion. Og det er for at kunne spejle DNA-data og ligesom give det en biologisk mening. Når jeg står med et kranie i hånden, så kigger jeg helt overordnet på alle de karakterer, der er i et kranie på samme tid. Vi kigger især på tandsættet, og så kigger vi på størrelsen af kraniet. Men vi kigger mest på alt, hvad der har at gøre med at indtage føde, da det sandsynligvis er det, der ligesom gør, at bestandene kunne være forskellige fra hinanden. Så det er de der overordnede karakterer, som vi kan se ændre sig. Vi har jo ikke isbjørne i Danmark i dag, men vi har forhistoriske fund, der kan belyse, hvordan vores forhistorie i Danmark har set ud. Og en af dem, det er vendsysselbjørnen. Det er en isbjørnkæbe, som er omkring 11.000 år gammel, der er fundet op i Asdal ved Vendsyssel. Det, jeg gerne vil bruge vendsysselbjørnekæben til, det er at forstå, hvordan forhistorien hører sammen med nutiden. Så vi kigger specifikt på tre forskellige ting. Ved at udvinde DNA fra kæben, så ser vi, hvordan hører det her gamle individ sammen med den nuværende mangfoldighed af isbjørne. To, vi kigger på stabile isotoper, hvor vi bruger kulstof og nitrogen for at se, hvad spiser den overhovedet, og er det noget andet end det, isbjørn spiser i dag? Og så tre, så er vi selvfølgelig interesseret i at vide, den danske isbjørnbestand. Hvordan hænger den sammen med den nuværende globale bestand af isbjørn i verden?